Solen står op igen i morgen, og stjernerne tænder først, når det bliver mørkt. Tænd et stearinlys, hvis du fryser, og rent sengetøj dufter af bedre tider. Opvasken vasker ikke sig selv, men den løber heller ingen vegne. Det var sat fri. På vej ud af restauranten tænkte jeg på, om jeg nogensinde bliver sat fri. For trangen til barndomsnostalgi, banaliteter og overpriced kinabufféer. Røverkøb, ruineret, malplaceret i en branche, jeg ikke har gennemskuet, en have, jeg aldrig får luet, nu tilgroet, udviklende, frygter blikkene. Hvem er du? Din hud er ro. Rolig nu, der er lang vej til bureau. Her sad jeg på første sal i område 55D, Odense Hospital, Center for Voldtægt, og var et humoristisk offer for et seksuelt overgreb. Sygeplejersken rejste sig for at hente papir til mig og lagde en hånd på min skulder. Jeg kiggede op på hende, da hun duppede mig på kinderne med servietten. Der var en fremmed, men særlig fortrolighed i rummet. Aldrig før havde jeg følt mig så forbundet til to fremmede kvinder. Der står en enkelt lille vase på dit natbord, med den første erantis, du har fundet i år. Den fylder dig med tro, på tilværelsen i al sin enkelhed. Den minder dig om, at livet går videre, og hvis du vil, kan du gå med.